Forsikringsdirektør, etatsråd Wilhelm Hansen, kørte selv bilen den dag i 1936, da han forlod sit hjem nær Dyrehaven nord for København. På vej ud af porten blev han påkørt. Med skader, som synes milde, fortsatte han til sine planlagte forretningsmøder. Men hans i forvejen svækkede helbred kunne ikke stå imod følgerne fra ulykken, og han døde få uger senere af et hjerteanfald, 67 år gammel. Inde bag murene efterlod han sig hustruen Henny Hansen og deres fælles livsværk, Ordrupgaard. Meget er stadig som dengang, når man besøger stedet i dag. Fra hovedporten fører en svungen passage igennem et område med århundrede gamle bøgetræer frem til hovedbygningen og dens 3 fløje. Op ad facadens espalier kan blåregn, rådhusvin, klatreroser og vedbend slynge sig og få huset til at vokse sammen med parken. Henny og Wilhelm Hansens hjem står næsten urørt hen. Her er parrets sølvbestik og lysekroner, specialtegnede møbler og kunsthåndværk af tidens førende formgivere, Terkel Hjejle, Thorvald Bindesbøl, Karen Hanover og Johan Rode. De købte grunden i 1916 med tanke på at opføre sommerbolig, men blev imidlertid så betaget af stedet, at de bad arkitekt Godfred Tvede om at ændre planerne til en helårsbolig med tilhørende galleri til deres franske malerisamling. Her boede de med adoptivsønnen Knud og gartnere, chauffør og tjenestepiger. Hjemmet og malerisalene er forbundet af en vinterhave, hvor Henny dyrkede eksotiske planter og holdt selskabspapegøjer. Når dørene står åbne, er der frit udsyn til parken, som parret fik omdannet fra skov til have af havearkitekt Valdemar Fabricius Hansen. Rødbøg, kastanje og valnød står blandt træer, som gennem årene blev hjembragt fra rejser. Japansk ahorn, magnolie, duetræ, vandgran og tempeltræ. I Rosenhaven troner et stort pagodetræ, som allerede på Hansen-parrets tid var gammelt. Hennys interesse for planter fremgår af hendes rejsedagbøger. Her beskrev hun blomster på sin vej og noterede sig navne på vilde urter, både på latin og dansk. Hun skrev indgående om sorter og dyrkningen af køkkenurter, træer, sirbuske, stauder og sommerblomster. I Ordrupgaards have arbejdede Henny blandt gartnere med river og trætrillebøger. Hun dyrkede hyacinter i glas og forsynede husets vaser med friske blomster fra staudebedene. I det lille lysthus, Pandekagehuset, plejede Henny at drikke sin eftermiddagste. Frugthaven og væksthusene forsynede familien med frugt og grønt. Som det fremgår af de mange bevarede porcelænsskilte, havde man blandt andet 46 æblesorter, 59 pæresorter, 13 blommesorter, 22 aprikossorter, 7 oranger og 17 vinsorter. I 1918 åbnede galleriet for offentligheden. Etatsråd Wilhelm Hansen og hustru tillader sig herved at indbyde dem til lørdag den 14. september kl. 1 at bese Ordrupgaards samling af fransk kunst, for denne bliver offentligt tilgængelig for publikum. Sporvogn linje 15 til 5-vejen i Charlottenlund bragte mange af gæsterne til Ordrupgaard på åbningsdagen. Fra gårdspladsen trådte man direkte ind i den første af de 3 malerisale. Den nordlige, som dengang husede værker fra tiden før impressionismen. I forlængelse lå den store malerisal med orientalske tæpper og kasser med bregner. Til sidst den sydlige sal, som også var indrettet som bibliotek med størstedelen af Hansen-parrets bøger. I de 2 sale hang de franske impressionister. En kurv med modne pærer af Edouard Manet, et værk som, beskrevet i et brev, fik Wilhelms tænder til at løbe i vand ved synet af det.
Kvinder set gennem kvinders blikke. En i grønne omgivelser, portrætteret med psykologisk dybde af Berthe Morisot. En anden i hvid kjole, som næsten flyder sammen med baggrunden. Malet af Eva González, hvis værker der i dag kun findes få af i offentlige samlinger. En oversvømmelse, som Alfred Sisley skildrer for sin skønhed, og ikke den ødelæggelse, den medfører. Ligesom en rygende industriskorsten også har sin plads i det harmoniske sommerlandskab. Paul Gauguins gådefulde portræt af en kun 9-årig pige, som var hans franske nabos datter på Tahiti. Malet med en drømmerisk sfære, der viser Gauguins idé om en verden langt væk fra Europas civilisation. Gæsterne kunne desuden spacere i den smukke park, som dengang også havde en lille sø. Havde man ikke mulighed for at tage til Paris, kunne man tage på Ordrupgaard. Vilhelms og Hennys første fælles passion var volapyk. Kunstsproget, hvis ypperste sigte var verdensfred gennem samtale. Som blot 18-årig udgav Vilhelm egenhændigt flere lærebøger i volapyk og underviste en kreds af unge kvinder fra det højere borgerskab. Efter at have truffet den 16-årige Henny Natalie Solberg Jensen i Det Kongelige Teater, skrev han den 26. januar 1887 i et brev til hende. Højst ærede frøken, undskyld min frihed til at skrive til dem. Da jeg ved, at frøkenen interesserer sig for volapyk, tillader jeg mig herved at sende dem første hæfte af en lærebog, jeg udgiver hæftevis. Min frøken, jeg anbefaler dem imidlertid at indmelde dem i klubben volapyk, da der indtil i går var indmeldt 18 unge damer, som tager del i undervisningen. Mødeaften i klubben hver torsdag kl. 9 i National. Undervisningsaften hver tirsdag kl. 9 i Maribo skole. Hvis frøkenen nødig vil gå den vej alene på den tid af aftenen, stiller jeg med fornøjelse min ringe person til frøkenens disposition. Frøkenens ærbødige tjener, Vilhelm Hansen. Henny deltog i undervisningen, og det blev starten på deres forhold. Hun kom fra bedre kår end Vilhelm, og det fremgår af deres breve, at Hennys mor ikke var begejstret for forholdet. Tidligt i forholdet skriver Vilhelm til Henny: Du kan nok forstå, at jeg ikke kan komme mere hos dig. Jeg forstår i det hele taget ikke din formoders opførsel. Dog så meget kan jeg forstå, at hun gerne vil have os fra hinanden igen. Alligevel blev de forlovet i 1887 og gift 4 år senere. Vilhelm var rundet af en tid og et København, der var midt i et moderne gennembrud. Der var et spirende kulturmiljø med et nyt kongeligt teater i 1874, et Statens Museum for Kunst i 1896 og Glyptoteket i 1897. Det blev moderne at rejse. Biler, bedre togforbindelser og telefoni gjorde det muligt at være forbundet med verden. Højskole- og andelstanken brød frem, og aktieselskaber så dagens lys. Vilhelm havde store visioner for samfundet. Han gik ind i forsikringsbranchen og fremlagde ideen om folkepensionen, længe inden den blev almen eje. Det var også ham, der indførte folkeforsikringsprincippet i Danmark, så alle kunne få mulighed for at tegne forsikring. I 1905 og frem til sin død var han direktør for forsikringsselskabet Hafnia. Forsikringsarbejdet gjorde ham ikke blot hædret og berømt. Han blev tilmed en af landets mest velhavende mænd. Henny sad ikke bare derhjemme og ventede. Hun var også præget af sin tid, hvor kvinder fik adgang til universiteterne i 1875 og stemmeret i 1915. Foruden at tilegne sig sproget volapyk, arbejdede hun som massør for handicappede børn og engagerede sig i Vilhelms kunstindkøb. Vilhelms interesse for kunst gik tilbage til skoletiden, hvor han mødte den senere Fynbo-maler Peter Hansen, som blev en livslang ven.
Det første værk i Vilhelms kunstsamling var et lille studie af en stående ko af Johann Thomas Lundby. Det blev starten på en samling af dansk guldalderkunst. Sideløbende samlede Vilhelm værker af sine samtidige jævnaldrende billedkunstnere, som han kendte personligt. Han blev en tidlig samler af Vilhelm Hammershøis kunst og købte samme år, som det blev malet, interiøret med kunstnerens hustru Ida. Denne rygvendte, sortklædte kvindeskikkelse, som er blevet en slags tankevækkende ikon for Hammershøis kunst. Også malerier af L.A. Ring var blandt Vilhelms tidlige vævelser. Ring var, ligesom Hammershøi, i opposition til det bestående, med et formsprog mellem realisme og symbolisme. Som direktør for Hafnia tog Vilhelm på mange forretningsrejser, blandt andet til Paris. Her fik han øjnene op for det impressionistiske maleri. Han skriver til Henny fra Paris den 22. september 1916. Forresten benytter jeg min fritid til at se på malerier, og jeg kan lige så godt straks som senere tilstå, at jeg har været lidt sindig og gjort betydelige køb. Brevet afsluttes med det, der for alvor optog ham på denne tid. Jeg drømmer næsten hver nat om Ordrupgaard. I årene 1916 til 1918, mens Ordrupgaard blev færdigopført, fik Vilhelm skabt en samling af fransk impressionisme, som var uovertruffen i Nordeuropa. Det var muligt dels på grund af højkonjunkturen i Danmark, forårsaget af 1. verdenskrig, der skabte ideelle forhold på kunstmarkedet. Dels på grund af det samarbejde, som Vilhelm i 1918 indgik med erhvervsmanden Hermann Heilbutt og Winkel og Magnussen. Sammen oprettede de et konsortium med det erklærede formål at skaffe god og fremragende kunst til Skandinavien. De købte værker en gros, hele samlinger og flere hundrede malerier, plukkede få ud og videresolgte resten. Konstruktionen krævede kapital, og Vilhelm optog store lån i den danske Landmandsbank. Kun 4 år efter åbningen af Ordrupgaards malerisamling indtraf en begivenhed, der rystede det danske samfund og havde katastrofale konsekvenser for Vilhelm. Landmandsbanken krakkede i 1922. Vilhelm kæmpede for at bevare sin samling intakt. Han forsøgte at overdrage den til staten og forskellige danske museer, men fik afslag. I sidste ende valgte han, for at indfri sin gæld og genvinde sin ære, at sælge omkring halvdelen af sin samling. Heraf blev en snes af værkerne erhvervet af Ny Carlsbergfondet og tilhører i dag Glyptotekets samling. Resten blev solgt til udenlandske samlere. Kunsthistoriske hovedværker, som i dag befinder sig i blandt andet Schweiz, Japan og USA. Men Vilhelm og hans samling kom ovenpå igen. Så snart han var på benene økonomisk, fik han på få år opbygget samlingen med omkring 40 nye erhvervelser. Heriblandt Claude Monets maleri af Waterloo Bridge. Et romantisk portræt, malet af Eugène Delacroix, af den franske forfatter Aurore Dupin, også kendt bag det mandlige Georges Sand. Også 3 danserinder, tegnet i mange lag af pastelfarver og varierende strøg af Edgar Degas, var med til at genetablere samlingens helhed. Når man besøger Ordrupgaard i dag, er Hansen-familien ikke den eneste familie, man kan besøge. På Kratvænget 15 i museets baghave byggede møbelarkitekten Finn Juhl i 1942 i en alder af 30 år et af de mest ikoniske funktionalistiske enfamiliehuse i Danmark. Meget lig Vilhelm og Henny tegnede Juhl huset ud fra en drøm om at forene arkitektur, design, kunst og de grønne omgivelser. Her boede og arbejdede han sammen med sin partner, Hanne Wilhelm Hansen, der var musikforlægger. Efter Juhls død
i 1989, boede Hanne Wilhelm Hansen alene i hjemmet indtil sin død i 2003. Herefter blev huset erhvervet af en privat køber, som i 2007 donerede det til Ordrupgaard. I dag rummer Ordrupgaard således 100 års dansk boligkultur med stort set intakte eksempler på henholdsvis herskabsarkitektur fra starten af 1900-tallet og funktionalismen. Efter Wilhelms død blev Henny boende blandt sine planter og papegøjer på Ordrupgaard. Hun passede haven og huset sammen med stedets ansatte og holdte liv i kunstsamlingen ved at fremvise den for en håndfuld besøgende dagligt. Et ugeblad fik adgang til hjemmet og rapporterede derfra. Her lever et menneske, for hvem livets indhold ikke blot består i forfinet kunstsans og kredsen kunstforstand, men også i umiddelbar og ægte glæde over naturen, over blomster og træer, den smukke have og den gamle skov, der skærmer og omkranser denne bolig, hvor så megen skønhed har til huse. Ved Hennys død i 1951 viste det sig, at hun havde testamenteret både hjem, park og kunstsamling til den danske stat, mod at den blev offentligt tilgængelig. I 1953 åbnede Ordrupgaard derfor som statslig kunstmuseum. Siden er der kommet nye drømme og materialer til. I 2005 en tilbygning af arkitekt Zaha Hadid, der i tråd med den oprindelige idé forener inde og ude. I 2021 udvides museet igen. Denne gang er det norske arkitektfirma Snøhetta, der, ligesom den originale galleribygning, bruger tredelingen af salene i organiseringen af samlingen og særudstillinger. Kunsten er også kommet ud i parken, med værker, som forholder sig til naturen og stedets historie. Stadig i mødet mellem det danske og det internationale. Wilhelm og Henny Hansens oprindelige drøm står her endnu. Et naturskønt herskabeligt landsted tæt på København, med kunst købt med lige dele personlig smag og en forsikringsmandssnilde, drevet af to mennesker, som ville tale med hele verden.